Velkommen til Restaurant Stauenhavn. Mit navn er Ole Hansen, og jeg er køkkenchef på stedet. Hvis I prøver at kigge ud over den fantastiske udsigt, vi har her fra restauranten, hvor vi får helt til vores tapas, hvor vi får den røget, og vi får skrubber, hvor vi også ryger vores skrubbefiléer til vores tapastallerken. Så har vi lavet et lille udvalg af de ting, som vi kan eventuelt bruge til vores tapas, afhængig på sæsonen. Der er selvfølgelig hummeren op fra Limfjorden, så vi får leveret jævnligt. Der er røget helt, som er ude fra fjorden af. Skal vi ikke prøve at tage hummeren her og lige tage med ud i køkkenet og lige få den tilberedt? Hvis I følger med mig, så må vi lige vise, hvordan vi skærer den ud, inden vi griller den. Hvor vi lige lægger den hele vejen igennem. Og når han har gjort det, så tager vi lige og fjerner en streng, som I kan se, når den bliver åbnet op. Der har vi simpelthen koralen her, som også kan bruges til den. Lille fætter, som sidder der, fjerner vi lige, så den smager ikke særlig godt, når vi griller den op. Og så sonerer vi den lidt og fæster den med lidt olivenolie, og så får en varm grill. Så har vi hummeren færdig, klar til servering med grillet citron og en hummercreme. Velbekomme.